One enemy remaining. Someone's a defender. Go, go! Take this! Kæft, jeg skulle bare skyde så henrettet så. Bro, jeg skal ud og finde en stor fed træstamme, og så skal jeg bare kaste den på mig selv, bro. Så når jeg kaster den på mig selv, fordi jeg ved ikke hvorfor jeg skulle, så skal den bare op i anus, bro. Okay, bro, du er nødt til at slappe af, og ja, virkelig. Bro, jeg har brug for terapi, altså. Helt roligt. Slap af. Det var bare så traumatiserende, du ved, fordi jeg fuldstændig, skuddet gik bare rundt om ham over. Jeg skyder insekter. Last player standing. Det gjorde jeg altså også. Shit. Vi er rene, vi ved det gør sent. Bro, min ben, de kramper, bro! Hvad er det for en undskyldning, Fight till the end. No matter Ja, bro, jeg stamte. Jeg strækkede mine ben så meget. Tit, men jeg siger ikke noget, bro, altså. Nej, begge mine ben, jeg havde stammet dem for meget. Fødderne, altså hvad? Ja, faktisk har du et problem. I det mindste så får jeg flere kills end dig. Med fødder. Klart, hvordan er det? Ja, men det er jo heller ikke det samme. Dem i matematik lige nu, det går rigtig godt. Vi lavede sådan en prøve, og jeg fik 10, og hvis jeg ikke havde overtænket på 3 spørgsmål, så havde jeg fået 12. Men jeg overtænkede, og så kom jeg til at lave den om til den forkerte formel, som man åbenbart ikke skulle have lavet. Fordi jeg i stedet for at tage 4 ud af 20, så endte jeg med at tage det over i procent, og så bagefter lavede det til 0,04, et eller andet høj. En af de der mærkelige tal, så det var 4, men jeg fik procenttallet over divideret, det var 4 jeg tror, man skulle gøre det, var det overhovedet ikke. Og du siger bare, du er dum. 10 ikke 12. Det var et simpelt spørgsmål, bro. Men jeg dør snart. Okay. Du har ham der. Jeg planter. Jagter han der. Hublo, det er hårdt. Nej, det er sidste runde, jeg skulle få kul. Han er fuldstændig. Ej, jeg kan desværre ikke se den nu. Hvor er du fucking led. Nej, det er den der sheriff, der er død. Den der drejer sådan rundt. Kan jeg misse? Nej, det er den der sheriff, der er så fucking pæn. Den var så bare lavet i. Den er også lavet i den nu. No ace, no pigs. Tristan, hvis du skal gøre det der, så skal du altså også gøre det om bagved. Nej! Det var bare en eksplosion, bro. Det var satme! Det var satme noget af et blowjob, jeg fik der, man. Holy fuck! Bro kom 64 HP ned. Spike. Nå ja, hun er FK. Hvad? One enemy remaining. Ej, hvor hun klam. Myself, thank you. Det er ikke engang løgn, det der. We're here because we're the best. Don't any of you forget that. Stick the land. I need this. Man, bro, det er jo ikke engang sjovt, det der. Han er vitterlig. Han gider ikke give nogen noget. Han er grådig. Han går alt efter kills, ikke også? Han går på det andet map bare for 1 kill. I need this. Jeg har bare fået sådan 700 assist den her runde. Spike planted. Almost out. Hvorfor? Jeg hopper der!